Jeg har meget høje forventninger til i aften. Jeg håber, det bliver et rigtig godt show, men jeg tror, jeg har højst forventninger til mig selv, fordi jeg har ikke øvet mig så meget. Det er et sats. Lige prøve at slå til niveauer. Og hvis ikke jeg prøver at slukke det. Det er altid pressen, når kameraet så kører, så bliver jeg altid mundlam. Forstår ikke det? Og det er lidt et problem, når... Ja. Det er et problem, når der... Hey, min ven. Hey. Jeg tænkte faktisk noget her for ikke så lang tid siden, i forgårs og sådan noget. Jeg skrev det i et eller andet, et svar på et eller andet, hvor jeg tænkte, det er fandme klogt. Sådan, det er sådan noget, jeg vil blive citeret for. Og nu, når jeg lige bliver spurgt om det, jeg kan ikke lige komme på det. Hvad fanden var det var? Hej alle sammen. Jeg hedder DJ Noise, og jeg er DJ til Comedy 8. Jeg har været 4 år. Jeg har glædet mig rigtig meget i aften, fordi vi har skiftet støttesal til Red Barnet, og fået sådan et logo. Og det er jo lige op my alleyway som far til 3 børn. Så jeg har ovenikøbet inkluderet min yngste datter i introen til aften. Jeg skal glæde jer til, lige så meget som jeg gør. Kom nu, Simon! Det er for meget pres! Kom det bedst i et afslappet miljø. Det her er ikke så afslappet længere. Det her, jeg har også lige indset, at jeg står i en slet ikke særlig åben situation. Gå væk! En hurtig melding til et forventningsfuldt publikum. De høje forventninger, I har nu, de bliver ikke sat til skamme. De bliver derimod sat på plads. Sådan. Nikolaj er det, man kalder en meget verbal komiker. Når ordet er i sin magt. Vi glæder os til i aften. Tak.